Hej så sammen, og velkommen til en slags update-video. Grunden til at lave den her video, det er fordi jeg har ting, som jeg gerne vil snakke med jer om, som jeg føler, jeg har brug for at snakke om i en video, som ikke handler om gameplay og handler om alt muligt. Så lad os bare starte ud med grunden til, at jeg ikke har uploadet video her på det seneste. Det er simpelthen fordi, jeg ikke har haft lyst, og så har jeg også været på tur med min skole. Og jeg har simpelthen bare ikke haft lysten til at optage. Så jeg skal finde på et eller andet, som jeg ligesom skal optage, som jeg kan komme i gang med igen. Bare rolig, Sky Factory stopper ikke. Jeg skal bare lige have taget mig sammen her. Jeg har lige brug for en pause sådan med at optage. Det har sgu været lidt meget, synes jeg. Og så den næste ting, som jeg har brug for at snakke om i den her video, det er mit kanalnavn. Fordi at, som nok alle, der ser den her video ved, de tre personer, der ser den, så hedder jeg jo The Cheese Gameplay på YouTube. Og jeg synes, det begynder at være sådan lidt, altså, jeg vil også gerne rykke lidt væk fra gaming. Jeg siger ikke, at jeg stopper med gaming. Det kommer jeg til at blive ved med. Regner jeg i hvert fald stærkt med. Måske en gang i fremtiden stopper jeg måske helt, men det regner jeg i hvert fald ikke med lige nu, at jeg kommer til at stoppe med gaming. Men jeg vil også gerne rykke lidt over til tech-videoer, altså reviews af produkter. Og ja, det ved jeg godt, det gjorde jeg allerede, men det lagde ikke rigtig ind med navnet. Så jeg har tænkt på at skifte mit kanalnavn. Jeg ved ikke lige, om man kan skifte URL'en, og jeg kan stadig ikke skifte min Twitch og alt det der. Men Twitch'en, den kommer også til kun at være gameplay, så. Men jeg har i hvert fald tænkt på at skifte mit kanalnavn. Og jeg er ikke 100% sikker på, hvad det skal skiftes til endnu. Jeg vil ikke sådan sige, hvad jeg tænker mig at skifte til endnu, inden at jeg ligesom beslutter mig for, hvad jeg skal skifte til. Så folk ikke bliver sådan, åh, du sagde noget andet, så skifter du til. Nej, jeg skal tænke over, hvad jeg skal skifte mit navn til, og hvis der er nogen, der har nogle forslag, så må jeg meget gerne skrive dem ned i kommentarfeltet dernede. De tre personer, der ser videoen. Men jeg synes, det her navn her, jeg er blevet lidt træt af det, og det er også et engelsk navn, hvilket ikke rigtig passer mere til kanalen, der i starten der var den engelsk, men nu den jo dansk. Så ville jeg også gerne have dansk navn, og jeg ville gerne have noget, der ikke havde gameplay eller gaming eller noget i navnet. Så jeg skal have fundet på et, og så har jeg tænkt mig at skifte kanalnavnet her i fremtiden. Og selvfølgelig også banneret. Jeg regner bare med at skifte teksten i banneret, og ikke selve banneret. Banneret kommer nok til at være det samme. Og så min intro, selvfølgelig. Men udover det, så tror jeg ikke, der er meget andet, udover at jeg lige skal op på toppen igen, så jeg tror, jeg har tænkt mig at drikke den her Mathilde her, og så lige om et par dage eller noget tid, lige komme i gang med YouTube igen, fordi at jeg savner det, men det, jeg har også haft brug for en pause, det har jeg. Fordi jeg synes virkelig, jeg bare virkelig er kørt død i det, og bare har pumpet ud videoer, som jeg ikke har haft lyst til at lave, eller jeg har haft lyst til at lave dem, men simpelthen, altså jeg har brug for en pause. Så det håber jeg, I kan forstå selvfølgelig. Der kommer nok til at gå et par dage igen, inden der lige kommer noget ud igen. Men jeg skal lige være klar igen til at lægge video ud. Men ellers så er der ikke mere for videoen, så jeg kommer snart. Jo, der er faktisk en ting mere, som jeg glemte. Det er, at hele det her baggrundsshit, I kan se, altså det vil sige mit værelse. Det kommer til at blive lavet om her snart. Jeg er ikke sikker på, hvornår vi er blevet med at udskyde det, fordi at vi ikke har haft tiden, når vi skal finde en dag, hvor der sådan, min mor ikke skal arbejde over. Jeg venter stadig på, at min søster flytter ud, fordi hun er i gang med at flytte hjemmefra. Og så regner jeg med, at jeg kan bruge hendes værelse til at stille alle de ting, som er her på mit værelse, inkluderende mit setup og alt det der, ned på hendes værelse. Og så skal jeg have lavet fuldstændig om på mit værelse, altså hele den. Mit setup, mit bord, min seng, alle de der skab, de skal rykkes. Så rykker det derned, og så skal jeg lave om. Det vil sige, at jeg skal have min seng stående derovre ved skabene, og så skal jeg så have et nyt bord, som vender den modsatte vej, hvilket vil sige, at kameraet kommer til at filme ind i en væg, og så kommer jeg til at sidde foran en væg. Det skal ske. Jeg ved ikke hvornår, fordi vi bliver ved med at udskyde det. Der er ligesom noget, der tager lang tid, og det er noget, vi skal have en hel dag til. Så det bliver en eller anden weekend, regner jeg med, hvor at vi ikke skal arbejde, og hvor der er plads nede på min søsters gamle værelse, hvor jeg kan stille alle de ting, så fordi de skal ligesom opbevares et sted i mellemtiden, for jeg kan ikke have
min computer og min skærm og alt det der inde på mit værelse, og de der skabe der, de kan slet ikke være her, imens vi skal rykke rundt. Det er der simpelthen ikke plads til. Så jeg skal lige vente på, hun er flyttet ud, og så kan vi opbevare tingene dernede, imens vi rykker rundt. Men det var i hvert fald det for den her update-video. Så igen, der går lige et par dage, før kommer videoer sådan strømmende ud igen. Men det håber jeg, I kan indse hvorfor, og det håber jeg, I forstår. Og jeg i hvert fald håber, at I nød denne video. Please like, comment og subscribe. Husk at spise brød her til morgenmad, for det med bacon og æg, det er noget nødvendigt brød. Det. That's it. Peace.